Tyrkiske dommer Oguz Sarvan har netop foretaget lodtrækningen sammen med de to anførere, John Faxe Jensen og Oliver Kahn, der erstatter den karantæneramte Stefan Effenberg på anførerposten. Han er ikke specielt rutineret, Sarvan. Det er hans 32. internationale kamp, men den er også interessant. Han har aldrig dømt hverken danske eller tyske klubhold, og det er kun anden gang, han dømmer i en mesterholdskamp. Første gang i en Champions League i gruppekampene. Her har de to holds reserver, og som de vil kunne se, Mogens Krog sidder på reservebænken for Brøndby, og det gør også Rachel da Silva, og det betyder, at Per Nielsen har meldt sig klar, og han er også i aktivitet dernede, og her kampen i gang. Bayern München i disse nye dragter, grå med Bordeaux-ærmer. Det er faktisk kun anden gang, de bliver brugt. De debuterede i København, og det gik jo ikke særlig godt. Og siden da har spillerne faktisk ikke ville bruge dem. Nu er de på det nærmeste blevet tvunget til det af klubbens tøjsponsor, fordi de skal altså have solgt nogen i julehandlen. Men de betragter det altså som lidt af et dårligt varsel, at de skal spille med de her dragter. Bayern München med 4 ændringer fra kampen i København. Nummer 4, Kofur er med i stedet for Helmer. På midtbanen er Tarnat med i stedet for Fink. Han spiller med nummer 18. Og fremme er nummer 21, Tikler med i stedet for Janker. Brøndby må jo altså undvære Mogens Krog, der altså sidder på bænken, og også målscoren fra København, Allan Ravn, må de undvære. Og Brian Jensen, som er skadet. Lothar Matthäus spiller i dag sin Europapokalkamp nummer 83. Her er det nummer 8, Strunz. Bakker i venstre siden. Og så var det Ole Bjur, der var fuldt med. Her med nummer 21 er det den gange Alexander Tikler, der noget overraskende er blevet foretrukket fra Janker i den forreste kæde. Det er bestemt en spiller, man skal passe på, og han er netop debuteret på det tyske landshold i onsdags i kampen mod Holland. Netop når Bayern München gerne vil lægge tryk på, som vi hørte i optakten, så er det også klart, at netop ved at have Tikler med Janker og Elber ligger normalt i samme område. Tikler kan lægge sig ud i siden, i venstre side, og det er det, der selvfølgelig giver dem mere bredde i angrebsspillet. Og her skal de også lægge mærke til et af de store talenter i tysk fodbold, Jens Jeremies, som var faktisk en af de rigtig fremtrædende tyskere i VM-turneringen i Frankrig. Daggaard, Jeppe Sand, som ligger lidt dybere, end vi har set i de andre Champions League-kampe. Men det har faktisk været en succes, da man begyndte på det i Faxe Kondi-ligaen derhjemme mod AB for et par uger siden, hvor han spillede en rigtig god kamp, og Brøndby vandt med 4-0. Ottmar Hitzfeldt til højre. 2 ting er vigtige, har han sagt for Bayern München spillere. Det er, at der ikke går panik i dem, hvis ikke de får scoret her inden for det første kvarter. Og så skal de altså simpelthen have løbet Brøndby spillerne trætte i løbet af den første times tid. Så regner de med, og så kan de slå til og få scoret. Hånd på bolden, skønner dommer Sarvan. På Jens for Søren Kolding. Nummer 3, franskmanden Lizarazu skal sparke. Strunz. Tarnat med nummer 18. Og helt over i højre siden. Babbel. Og scoret i København. Og det er Basler. Ja, det er nummer 14. Godt kom i luften af Per Nielsen. Elber med inde på midten. Ja, det er lidt af en foræring, det der. Det er det til gengæld også. Lothar Matthäus
Han har faktisk endnu ikke scoret i denne sæson for Bayern München. Det er i sig selv lidt overraskende. Prøv at lægge mærke til, hvor mange Bayern-folk der er i feltet. Og det er jo netop det, de vil gøre i et øjeblik. Opspil kommer op omkring midterlinjen, så vil trække ind i feltet, netop for at lægge yderligere pres på Brøndby-forsvaret. Godt, kom i luften, Ebbesand. Bjørn, Daggaard, Kolding. Den var ikke så tosset. Nu skiftede over til Ruben Bakker. Lizarazu. Kofur. Som er ghanesisk landsholdsspiller. Samuel Kofur. Strunz. Titler i luften. Den kommer lige hurtigt nok, den aflevering. Og Bo Hansen. Så er der så overfor Kenneth Rasmussen. Og før det for indkast, så vidt jeg kan se. Det er netop Lizarazus styrke at komme fra anden position og rykke meget hurtigt med. Og i og med Ziegler ligger ud og trækker ind, så bliver der plads til ham. Derfor bliver det vigtigt, at Ole Bjur holder øje med Lizarazu. Lizarazu blandt de 50 spillere, som er nomineret til at blive årets spiller i Europa. Elber i luften. Matthäus. Babel i højre. Og Strunz. Jeg mærker til nummer 8, Strunz, hvordan han tilsyneladende er bindeledet. Stationen, som de bageste kan aflevere til den rolle, som Effenberg mange gange har, hvor han simpelthen er meget i boldbesiddelse og starter angrebene her. Og cirka der. Frispark. Men spørgsmål om Jeramis og Tarnat, som ser i kombination her, det er jo netop det, der er. De ligger sådan på den centrale midtbane, og det er jo det, man er i tvivl af. Nu Effenberg ikke er med. Ja, hvem er det så? Ja, der kan du være Strunz, som går ned og tager de spilopbyggende funktioner. Han har sagt, træner Hitzfeldt, at Effenberg kan man ikke erstatte, så må man arbejde kollektivt i stedet for. Jeramis. Og så Kofur. Tarnat. Venstre side, Lizarazu. Tarnat nummer 18. Det er en god finte, han får lavet der. Ziegler. Og godt. Ben Nielsen. Ikke fordi det er et fantastisk tempo, Bayern er lagt ud i, men stadigvæk selvfølgelig spilstyrende. Fordi de har stor bevægelse, bruger de frie områder, og har selvfølgelig også fundet ud af, at der skal skiftes hurtigt bold fra venstre side til højre eller omvendt, for netop at få spillet det kompakte forsvar, den kompakte forsvarskæde for Brøndby over ende. Jeramis. Så er Elber inde på midten. Og Ziegler. Elber. Og kommet frem af Emeka Andersen. Og frem og får generet Elber, så han ikke er helt koncentreret i afslutningen. God stikning fra Jeramis til Basler. Og Basler ved, at
Vi har Ziegler liggende helt dybt. Kommer over mod fjerneste. Og så er det altså svært at holde balance, men godt rigtig kommet ud af Emeka og genere. Vi kommer netop ud og får gjort det umuligt at få den i hvert fald inden for rammen. Topscorer i øjeblikket på Bayern Münchens hold med 9 mål i denne sæson. Men han har faktisk ikke scoret i de sidste 5 kampe. Giovanni Elber. Bo Hansen er inde på midten. Der kommer Bjørn. Eller Daugård var det vist. Nej, det var Ole Bjørn. Ja. Optimistisk. Dejligt. Godt gennembrud venstre side, og godt kommet med, at folk går med op og vil være med i afslutningerne. Og netop ikke betænker sig, men får afsluttet. Her kommer afleveringen. Og Bjørn kommer first timer og har en udmærket yderside afslutning på indlægget. Det kunne være blevet en meget interessant kamp, hvis han havde scoret på den der. Det er det, Bayern frygter allermest. Det er faktisk, at Brøndby får det, der hedder en ønskestart. Ja, han får ikke frispark, og jeg synes, det er korrekt set af dommer Salvan. Og han bruger helt klart sin egen krop, læner sig bagud for at have balancen. Og da Per Nielsen så allerede er væk, ja, så falder han, men det er altså på grund af dårlig balance fra Elbers side. Prøv at lægge mærke til, der har vi Jernmanden, den eneste, der spiller med korte ærmer i aften. Mario Basler sparker frisparket. Og det er mega godt ud. Og så Strunz. Og Elber igen. Svært ved at få bolden under kontrol. Han er brasilianer. Giovanni Elber. Det ser ikke ud, som om han befinder sig ligefrem storartet i denne kulde. Ja, nede omkring de 4 graders frost. Og ligesom vi taler om, at Søren Kolding spillede i kortærmer, så er Elber altså den eneste, der spiller med lange bukser. Her har vi et godt eksempel på, jeg synes, at Brøndbys defensiv er bygget godt op. De flytter sig godt i forhold til bolden. Og netop Jeremis og Tarnat er ikke kommet til at dominere midtbanen. Og det er blandt andet John Faxe Jensen, som vi har set i en meget god rolle med at få de andre til at flytte sig i forhold til bolden. Kofur. Skal vi lige yde John Faxe Jensen retfærdighed. Han spiller altså også i kort ærmer. Men han har jo også spillet i både tysk og engelsk fodbold under sådan nogle vilkår her. Og den sags skyld er det jo altså også koldt at spille i Faxe Kondi Ligaen derhjemme i øjeblikket. Strunz. Babbel i højre. Basler. Elber med masser af plads lige pludselig. Så Lisa Rassou. Theus. Meget offensiv rolle. Tarnat ind på midten. Og Jeremis, der får chancen. Og misser den. Men et dejligt kombinationsspil i venstre side. 2 gode dybdeløb. Og så kommer indlægget fra Basler. Den går helt over, og han når ikke rigtigt at få timet sit tilløb. Jeremis og rammer den dermed skævt. Men der er stor bevægelighed på Bayern Münchens hold. Forstået på den måde, i deres kæder flytter de så meget fra hinanden. Ja, det er lidt svært at se på de her begrænsede fjernsynsspillere. Men de løber faktisk konstant. Det kan også være et spørgsmål om at holde varmen, jo. vi må sidde stille. Det er nok det bedste.
man kan gøre. Det er simpelthen at være i bevægelse i sådan en aften her. Så Kolding. Kufur. Så er det Jermis, der kommer ned og samler op. Og Strunz der. De to centrale på Bayerns midtbane. Ja, nu har vi faktisk næsten overstået dette berømte første farlige kvarter. Ja, der man skønner Bo Hansen underløber Kufur. Han er Brøndbys topscorer Bo Hansen med 10 mål i denne sæson. Spiller sin jo et 25. Europapokalkamp i dag på Brøndby. Den spiller vi så var en skadet Mehmet Scholl fra Bayern München. Lige så mange skader som Brøndby har Bayern München jo også, men de har lidt flere at tage af. Og så er det landsholdsspillere de fleste. Ja. Tarnat her. En af dem. 19 landskampe er det blevet til. Der sidder den skadede Stefan Effenberg. Og han er jo også karantæneramt. Så han lå hjemme med influenza. Derudover har han en mindre rygskade, som forhindrede ham i at spille i lørdags. Og der er han tabte. Så her tager Berlin. Barsler rykker i højre siden. Det så Strunz godt nok, men sparkteknikken var ikke til det. Og så får han en ordentlig balle af Matthäus. Det er jo netop det, når man efter det første kvarter skal til at sige, okay, det pres, der er fra træners side lagt op til, at vi skal indsætte, det er ikke lykkedes. Hvad gør vi så? Så begynder der måske at komme nogle andre strategier ind, og hvem er det, der skal overtage kommandoen? Det var i den situation Per Nielsen, som udløste kampen første hjørnespark. Og så vælter det ind med Grå og Bordeaux-spillere i Brøndby strafsparkfelt. 5 af dem er derinde nu. 10 Brøndby-spillere. Appel. Det er Basler. Elber. Tæmning, det er i besat. Giver. Og så er der masser af plads i højre side til Kolding. God tackling, Per Nielsen sætter ind. Så sætter Ole Bjørn en dag. Så Basler i højre siden. Det er for lette boldtab.
Der var ellers ved at komme lidt rytme i midtbanen, og især synes jeg, at Ebbe Sand har været en god position som modtager, netop ved at han ligger forrest på midtbanen, har haft plads til at komme i gang. Så spiller den bagud, rykker op, men så skal de afleveringer frem efter derefter fra Daugård, de skal ligge mere præcist. Det har jo været en af svaghederne i Brøndbys hidtidige kampe. Det har været de hurtige boldtab. Og det er jo noget, der river og flår i konditionssystemet. Når man er i fremdrift og pludselig skal have den lange tur tilbage. Strunds. Rappe. Elber. Og så Jermis. Den er smart. Elber. Stadigvæk Elber. Han er lidt bedre balance, Elber. Det kunne være ret nok, om han har en dag, som han havde i Parken, hvor ikke rigtig nogen afslutninger vil lykkes for ham. Så skal det der så sige, som Mogens Krog stod på det nærmeste mirakelkamp den dag. Det var i hvert fald et højdepunkt i hans karriere. Men hvis man nu sammenligner med kamp mod Manchester United, så er der vel forskellen det. Ser vi lidt af de der hurtige, mere kraftfulde førstegangsaflevering. Dem ser vi ikke så meget af hos Bayern München. Nej, så spiller de jo sådan nærmest i halvt tempo i forhold til Uniteds første halvleg. Netop. Og så afslutter de frem for alt ikke specielt godt. Her var det barsler. Hvis man skal sammenligne med United, så er Uniteds barsler, det er jo Beckham, og han har altså i hvert fald vist indtil videre, at han har en bedre styr på de langskud og frispark afslutninger, end vi har set barsler. Ja, han er jo frispark, synes jeg, det er Kenneth Rasmussen, men det er ikke dømt. Op der. Og så Bo Hansen. Jo med højre. Den er svær. Igen prøv at se, hvor meget bevægelse af Bayern München. Nu er det Strunds, der ligger bagest. Kufur, Lizarazu. Men altså meget skiften. Matthäus er så går ud i højre side. Bare de selv kan finde ud af det. Per Nielsen hele tiden følger han Giovanni Elber, når han forsøger at rykke på tværs. Jeg tror også, det ligger godt til Per, at der ligesom er en mandsopdækningsrolle. Altså det har han altså i hvert fald her i starten gjort meget flot. Op og takle i modtagerøjeblikket for Elber. Masser af plads i højre side til Søren Kolding. En Faxe. En bakker. Der.
De går begge ind i taklingen, men det langsomt ser det rigtigt ud. Der er frispark. Han er blevet foretrukket for Thomas Lindrup, Ruben Bakker i venstre midtbaneside. Og det har noget at gøre med, at han har større defensive kvaliteter, givetvis, end Lindrup. – 25 minutter er godt overstået for Brøndby. Men frem af banen kniber det. En enkelt chance. Jors første gangs skud. Ja, han ligner et stort spørgsmålstegn, og det kan jeg egentlig godt forstå, for jeg tror faktisk, dommeren dømte... indirekte. Ja. Altså. Og han dømte til Brøndby, men det så faktisk ud, som om han... Obstruction dømmer han, derfor bliver indirekte frispark. Ja, så han dømte i første omgang til Bayern München. Men det er altså Brøndbys frispark. Ja, den her. Han er ikke dømt. Nej, den er ikke dømt ud. Ja. Der kommer Kolding. Hug første gang. Fornuftigt. Og så en omgang Jeppe Sand. Udmærket netop resolut, når man er i nærheden. Hurtigt, ikke så meget betænkningstid, og det kan man også se her, at Brøndby-tilhængere, det er noget, de kan lide. Jeg regner med, der er omkring 1.500 Brøndby-tilhængere, og det er faktisk den største, jeg har sagt, folkevandring til en Brøndby-udkamp i 11 år, siden man spillede i Göteborg i 1987. 1.200 skulle være ankommet i løbet af dagen i busser i København. Ruben Bakker. Jeppe Sand prøver at komme i position. Ruben Bakker stadigvæk. Ja. Nej. Tre mand ind i feltet. 3 mand ind i feltet. Det er virkelig en stor chance. Fem gode minutter af Brøndby her. I hvert fald i offensiven. Det var set. Der ser vi, der er 3 spillere, en ved forrest, en midt og centralt og en ved den fjerneste. Og så er det Rasu. Ja. Kommer imellem. Men bare det, der er 3 mand inde i afslutningsområdet, det er godt timet deres løb. Ziegler. Og det var Tarnat, nummer 18. Fure rykker med frem for en sjælden gang skyld. Og så et boldtag. Ja. John Jensen. Sand. Godt kommet med i venstre siden af Ruben Bakker. Ja, det er okay at forsøge med et skud. Den er faktisk ved at smutte fra ham, og så frem for at få et farligt boldtab der, hvor spillerne er i fremdrift, så er det okay at forsøge afslutning. Jeg synes, Brøndby har et sig lidt ind i kampen, har haft 2 afslutningsforsøg, hvor der har været folk med oppe, ikke bare i blinde. Og jeg synes ikke, at deres Bayerns forsvar har virket så, hvad skal man sige, så velorganiseret i de situationer.
Nej, det kan være et af de svage punkter en gang imellem. Helt afhængig af, hvilket spilhumør en Lothar Matthäus er i. Dallas Bruns. Men en af tingene, som jeg tror, nu har man så Matthäus i højre og Barsler går over i venstre ving. Altså den meget skiften, som vi har bemærket, det kan altså også gøre det, at den der indforståethed af, hvornår afleveringen skal ligge. Vi har set mange fejlafleveringer ned i nogle tomme områder, hvor der ikke er nogen spillere. Altså det, hvis man er indarbejdet, så er det godt med mange positionsskift. Men hvis man ikke har rytmen, så skaber det kun forvirring. Det må det godt blive ved med. Stadigvæk er rimelig stationært, det som Ziegler og Elber foretager sig. Det er de, der er så rimelig nemmere at holde. Ja. Ja, så skal han have frisparket. Dommeren giver ham fordelen i første omgang, og det er okay efter de nyere fortolkninger. Nu sidder Kaiser Franz. Præsident. Tysklands berømteste fodboldspiller gennem tiderne, Franz Beckenbauer. Kim Daugaard sparker frisparket. Det er sandt Bo Hansen inde i straffesparkfeltet, eller i kanten af det. Den er der ingen af dem, der når op til. Han har armen i ryggen på noget af det, man fra Bayerns side har kritiseret den seneste tids spillestil, det har været, at man ikke har fået ordentlig aflevering op til de forreste spillere, altså som vi ser her. Svært for dem at arbejde videre med, og der kommer ikke opfølgning, så der bliver noget kombinationsspil. Det bliver overladt til sig selv. Dufour alene med Bo Hansen. Jeg er faktisk meget imponeret af det arbejde, John Faxe Jensen blev at lave på midtbanen. Og fat i en utrolig mængde. Ja, og ser spilsituationen, kan se, at han skal ned og bakke op, netop da Tarnert laver sine videre dribling, ikke? Der er han ned og dækker det til frie område, og dermed opsnapper han den i god opbakningsposition. Det er en rigtig rutineret midtbanestrategi. Han kan ikke være helt tilfreds, anfører Oliver Kahn. Men det hans hold hidtil har præsteret, de kan ikke bruge uafgjort rigtigt til noget. Forlængning, som Ziegler ikke rigtig får ramt på. Ryger op til Babel. Den højre Babel. Hovedstød stærker, der snitter den. Og så Ziegler, som ikke rigtig kan komme frem og være i god position.
Det er faktisk Brøndbys tilhængere, de kan høre. Meget stilfærdigt blandt Bayern Münchens egne tilhængere. Elber. Ziegler. Jo, ja, men det kræver, at Kolding er med. Det opdager han så lige i sidste øjeblik, Kolding. Jo, nej. Ja. Hansen, men det er Søren Bjur ikke for rigtig fat i den første. Men mulighederne er der altså. Så fik vi også midtbanen lidt længere frem, hvor de etablerede sig, inden at de begyndte at igangsætte selve gennembruddet. Misforståelser hos Bayern München i de afgørende afleveringer. Daggaard. Hurtigt bandespil med Ebbe Sand, og så bakker i venstre. Johansen ind i feltet. Det skal han selv hente. Det er så den næste, hvad skal vi sige, erfarne veteran, altså Matthäus, der ser situationen og sætter det modangreb i gang. Og Bjur gået i højre. Han er svær at lave omkamp med Lisa Rassou. Han er hurtigt på de første 2-3 meter. Daggaard. Ja. Den er faktisk godt drejet ind, den der. Den er svær. Men lige pludselig får vi også det dybe løb. Det er godt, at Daggaard tager den, og også frækt. Og flot, han får den drejet ind. Og fremtvinger Brøndbys første hjørnespark her efter 38 minutter i første halvleg. Det er Nielsen med fremme. Ude i venstre side af billedet. Og i luften der, Per Nielsen. Og så skal der samles op her for at forhindre et kontraangreb. Elber. Og den har Kenneth Rasmussen opdaget. Jeg tror, det er noget, der bygger op i Brøndby. Det er det her, efter de 2 seneste kampe, hvor man efter kort tid jo virkelig føler, at nu er man på hælene og op mod muren. Nu er man kommet ind i kampen. Man er begyndt at bygge længere op. Man har haft nogle afslutningsmuligheder. Selvtilliden, den vokser helt klart. Og utæmning af Ebbe Sand der. Han får ligesom lidt bolden i en bedre position for at kunne arbejde videre med dem, end når han ligger helt på top. Det er faktisk Jensen i venstre side, Ruben Bakker. Ja. Han scorede Brøndbys allerførste Europapokalmål, John Faxe Jensen. Og så har han faktisk ikke scoret siden. Jeg taler om noget, der hedder august 87 mod Honved Budapest. Så han har ikke scoret i Europacupen i hvert fald siden da. Ikke målet, der er blevet til denne sæson mod Vejle i september.
Bakker. Han får en ordentlig løbetur over i den venstre side af Ruben Bakker, fordi han er hele tiden med fremme i offensiven. Og skal være tilbage i defensiven. 5 minutter igen af første halvleg. Stadig en scoring. Og heller ikke de helt vilde chancer. Ikke som i København, når Mogens Krog måtte ud i miraklerne. Mika har stille og roligt kunne plukke. Ja. Men der er også en god Brøndby-defensiv. Altså, de står virkelig godt i kæderne og forskyder sig godt. Så der hele tiden er små områder. Det var det så til gengæld ved at gå galt. Du må ikke sige sådan noget. Nej, vi må holde op. Men netop ind lige imellem igen de to forsvarsspillere. Ziegler dukker op, men får ikke rigtig ramt på den. 1,88 meter. Han var godt op derinde. Igen Ziegler. Matthäus fyrer af derudefra, ja. Har nogle lumske skud, Matthäus. Brækker mange gange i luften. Nej. Det er da utroligt. Det er også en sikker lungebetændelse, det lover for. Scarpelius bliver solgt der, kommer på mellemhånd. Så Elber. Han har Jervis med også inde på midten. Ziegler. Marsler i venstre. Det lange indkast. Jeppe med en mulighed for skud. Den kommer så til stedet til Strunz. Og Babel med fremme. Men de øser den bare ind. Ja, nu er der altså 3 mod 3. Mulighed for en kontra. Bo Hansen er gået modsat i højre. Det er det Bjure. Glimrende driblinger af Ole Bjure. Gode afslutninger også. Pareas af Oliver Kahn. Det er faktisk det bedste forsøg, Brøndby har haft. De 2 farligste forsøg, de har haft, har begge været fra Ole Bjure. God balance i Oles måde at komme fri på, og god afslutning, som Kahn ikke kan holde, kun med bokse væk. Men altså helt klart nu, at hjemmepublikummet er begyndt at pibe af deres helte. Og så der så. Glimrende tackling, den der Ruben Bakker. Kim Daugaard. 3 af de boldtab, som ikke må ske, når man nu er i den fase, hvor man rent faktisk er i god position til at komme til afslutning. Men jeg synes faktisk, de har fået en rigtig god rytme ind i spillet i Brøndby nu. Formår at trække tempoet lidt ud af kampen i opspillet. Holde bolden inden for egen rækker. Stærk forsvarsspiller, Lise Rasu.
Det er en anden stemning, når de kommer ned i omklædningsrummet, end der har været de sidste par kampe. Og der er meget selvtillid her hos Brøndby efter den første halvleg. Jeg synes bestemt, man kan tale om en fornuftig første halvleg af Brøndby. Og absolut også i orden, at det står 0-0. Brøndby har haft deres muligheder et par gange ved Ole Bjur. Bayern München har haft et par farlige forsøg, men ikke nær så farlige som dem, vi så i København i september måned. Så altså 0-0 her på det olympiske. Tak, Jakob. Og vi kan konstatere, at Bayern München har foretaget en enkelt udskiftning i pausen. Brøndby har ikke foretaget nogen. Ziegler er gået ud, og Carsten Janker er kommet ind. Og så ryger der lige 5 cm mere op i luften i Bayern Münchens angreb. Janker 1,93 meter, så har de ham. Skal ind og true yderligere i luften. For det er også en af de ting, synes jeg, der har imponeret mig i første halvleg. Det er, at Brøndby har fået fat i så meget i hovedspillet inden foran eget mål. Ikke mindst takket være en meget stærk spillende Per Nielsen. Ja, det har netop passet Per Nielsen fantastisk godt, og at det har været Elber. Janker er jo en anden type og lidt højere og fylder lidt mere. Janker kom også ind i Bayern Münchens sidste Bundesliga-kamp mod Hertha Berlin. Og der var man også bagud, og der begyndte man bare at hælde den op i hovedet på Janker. Og det er jo noget af det gode for et forsvar. Det er, hvis man bare gør det sådan lidt på må og få. Bare hælder den op til en høj person. Per Nielsen har lagt sig tæt op af Janker, som han gjorde det med Ziegler. Højspark. En fremragende tackling af John Faxe Jensen. Ebbe Sand i kamp med Babbel. Og der er Ebbe faktisk den hurtigste af de to. Babbel til gengæld den mest rutineret. Han har lange ben, og den forstod han altså udnytte i den glidende tackling. Ja, han må gerne blive ved med de her snævre driblinger og Elber, fordi den har Brøndby fået fat i. Rundt i højre siden. Barsler. Og Elber. Ja, den ligger altså også skidt til ham, fordi den ligger bag ved ham. Det er rent mirakel, hvis han kan gøre noget fornuftigt ved det. Det ser vist nær noget. Et baglæns cykelspark. Bakker. Godt arbejde af Jermis. Og han er faktisk gået i position. Det opdager Strømsparre aldrig, og så går det hele i stå. Sæves i venstre. Det fuger med fremme, Strøms i højre. Så
38 år er han efterhånden blevet. Matthäus i gang med sin 20. sæson på topplan, siden det hele begyndte i Borussia Mönchengladbach tilbage i 79. Det er meget imponerende. Jemis med muligheden, og den er skidt stukket. Det er Tarnat. Skriver til Basler. Der ser man netop en af Baslers styrke. Temposkiftet. Det bandespiller bliver ved med at løbe i dybden, og så ligger der altså ikke særlig godt for Jemis. Hansen i luften. Det er første nærkamp, tror jeg, John Faxe taber til Matthäus. Elber. Ikke offside. Selvom det er bestemt med godt mod. Og den nye mand, Janker. Det er hersket på en perfekt aflevering fra Elber. Det så unægteligt ud, som om han var offside, Elber, men det får vi måske at se i en langsom gengivelse. Det er en fornem detalje af Matthäus, der sætter det i gang. Kommer fri af John Jensen. Og så stikker krydsløbet. Går direkte i dybden. Han er ikke offside. Det er Per Nielsen, der prøver at trække Elber offside. Det lykkes ikke. Og Janker er bag bolden, og han bliver heller ikke offside. Men det er Matthäus, der er arkitekten. Det var en effektiv udskiftning, må man nok sige. Janker, der scorer sit 5. mål i denne her sæson. Ja, det må man sige, det er noget af en forbandet start at få, når man har spillet så fornuftigt, som Brøndby gjorde i første halvleg. På den anden side kan der ske det, at Bayern tænker, åh jamen okay, så nu kører det. Og det gør det ikke. Jeg tror ikke på, at at Brøndby stadigvæk vil holde fast. Det her, det er vil alligevel anspore dem til at sige, at vi har fået chancen, vi vil gå efter chancen. Men fornemt forarbejde af både Matthäus og Elber. Der er et flot krydsløb, også mellem forståelse mellem Janker og Elber. Nu netop alt det, der ikke lykkedes for Ziegler og Elber i første halvleg. Her er Janker igen. Og der kommer Elber. Så fås de ikke større. Her er Tarnat. Der var Brøndbys forsvar faktisk udspillet totalt. Ja, det er ufatteligt, at han igen den der løfte. Smart lille brasiliansk detalje der. Og det er Tarnat. Han får måske ikke ordentligt fodfæste. Henrik Jensen snakkede om, at der var på visse områder af banen, var det glat. Men det er vist også en eneste undskyldning, Tarnat kan have. Ingenting, siger dommer. Så er det vand. Janker rykker i position. Og det er Brøndbys indkast. Se der Jemis. Han er foran John Faxe Jensen der. Ja, der er der kontra på Jemis. Nu tør han altså ikke give den til Brøndby en gang til. Strøms. Jemis. Janker ind på midten.
gør det for Brøndby frispark. Der kommer den her herlige stikning af Matthäus. Og lægger mærke til Per Nielsen med nummer 4, der prøver at... Om han kan tilsvinge sig en offside der. Det kunne han ikke, og det var der heller ikke. Fornemt serveret lige op i hovedet. Eller ned i hovedet på Janker. Og det lettede nok noget ude på Bayern Münchens bænk. Hitzfeld har jo sagt, at han er sådan set ligeglad med skønheden. Det er 3 point, det drejer sig om. Det er officielle tilskuertal 34.000. Der er plads til dobbelt så mange. Næsten. Det er nok noget af det svageste tilskuertal i denne sæson. Det er på det olympiske stadion. Så også Ebbe Sand har gjort det godt op og får presset en svær aflevering for Strunz. Daugård. Det er farligt, den der. De er alle sammen på vej frem af banen. Og så er der masser af plads i højre siden til Basler. Elber ind på midten, men Basler afslutter selv. En fuldstændig prisgivet Emeka Andersen har ikke en chance. Han havde en halv søn at røre sig på, Basler. Og det var et boldtab oppe midt på Bayerns banehalvdel, som udløste det. 2-0 efter 11 minutter i anden halvleg. Og så bliver han sendt afsted. Det er utrolig meget plads, han har. Han har jo et hårdt skud, og han banker løs, og Emeka har ikke en chance. Kommer i godt glide, god rytme, og så et frispark, der bare vil ind og rulle nettet ud. Super Mario, som de kalder ham, Mario Basler. Faktisk kun Baslers andet mål i denne sæson. Ja, Elber. Måske på vej til sit 11. nej. Godt kommet frem med Emeka. Ja, der er der gået stivfrosset spil. Der er ingen af holdene, der ligesom ville begynder at gøre noget ved det. Enten lang aflevering. Daugård. Bo Hansen. Der lige op i støvlen på Strunz. Der er et stort hul. Igen Matthäus med en genialt dyb stikning. Det er store huller, der lige pludselig dukker op i Brøndby-forsvaret. Ja, et meget ubehageligt første kvarter her i anden halvleg. Skal de prøve, om de kan få sat tempoet lidt ned igen, Brøndby, når de sælger i boldbesiddelse. Prøver at holde bolden bare lidt inden for egne rækker. Det her, det ser lidt uhyggeligt ud. Elber igen. Janker inde på midten. Der.
Ja, der er kommet noget liv i det. Det er godt nok Bayern, der sætter liv i det, men vigtigt er det. Brøndby, i hvert fald i den bageste 4, prøver at finde organisationen. Kenneth Rasmussen har været lidt væk fra sin plads. Der skete det, at Basler er trukket væk fra sin højre. De spiller ikke med 3 spydspidser, de rent faktisk kun spiller med 2, Elber og Janker. Og så er Matthäus røget længere op og fylder den halve plads bag angrebskæden. De har ændret lidt på holdopstillingen. Man må nok sige, at Janker fylder væsentligt mere, end Ziegler har gjort i hele første halvleg. Flytter så godt, Janker. Tilbyder sig hele tiden. Flot overlap af Tarnat. Tredje hjørnespark til Bayern München i denne kamp. På Fure fremme. Jeg er spændt på, om Ebbe Skovdal her, træneren hos Brøndby, overvejer at give Ben Christensen sæsondebut. Det kunne godt se sådan ud, ser ud til, at han er ved at varme op dernede. Christensen, der tidligt på sæsonen blev opereret i knæet og ikke har spillet siden. Bakker. Skabalius i venstre. Han er skidt afleveret af Ole Bjur. Men det er jo svært at være den offensiv ellers skulle se ud af. Lindrup er jo den spiller, der måske kan på egen hånd i hvert fald åbne noget, og så kan der komme folk bagfra og støde gode indlæg ind i kassen. Men det er vel også det, der det kunne se ud som om det er ham, der i første omgang gør sig klar dernede. Det er Matthäus. Nej, det var Jermis. Klassisk bande. Stillestående medspillere, der bare bander videre, og så kommer Jermis der, bander ud til siden. God træningsøvelse, og så afslutning. Men altså over. Og så vil Brøndby meget gerne have Thomas Lindrup på banen. Lindrup, som var med i startopstillingen i den første kamp. Det er et spørgsmål, om det ikke er Ruben Bakker, der bliver... Fordi det er jo normalt Lindrups område, venstre siden. Ja, den der Ruben Bakker. Jensen. Bjur. Og det var Bo Hansen, tror jeg, der fik hættet. Eller Ebbe Sand, var det. Ja. Men Oliver Kahn kan se den hele vejen, og så meget kraft er der ikke på, så han kan bare lægge sig. Men udmærket indlæg fra Ole Bjur. Og så får han ikke rigtig mulighed for at lægge kraft bag hætningen. Der kommer Elber. Og det er netop Ruben Bakker, som skal ud. Til fordel for Thomas Lindrup. Han må også have løbet sig træt i Ruben Bakker. Han har dækket faktisk hele venstre siden, fordi Skabalius meget sjældent går med i offensiven og overlapper.
Og han er i hvert fald en herlig dribler, Thomas Lindrup. Kan muligvis få skabt noget herude på venstre kanten. Det er bare et spørgsmål, om der når at følge folk med op i strafsparkfeltet til afslutning. Babbel. Hele tiden tilbyder Lothar Matthäus sig som den, der starter angrebene. Som en den helt frie spiller, ikke? Som har lov til at bevæge sig, hvorhen han vil. Opsøger selv spilcentrum, når han føler, at det er der, han skal bruge. Så har spillet en meget stor kamp. Det er en fornøjelse at se ham, hvordan han har placeret sig korrekt. Og altså også er blevet frigjort fra at starte som libero, altså bag de to mandsopdækkere. Og nu siger de, at de har jo kun én, det må I ordne, ikke? Og så har man den ekstra spiller på midtbanen. Giver rigtig dynamik, når man har den type spillere. Dufour. Elber. Dufour. Og i højre side Basler. Så skal de passe på indlægget. Så fik de fat i Janker i luften. Og så lidt på venstre første gang i boldberøring. Og går. Kolding i højre. Der er frispark. Det er også dømt. Brøndby vil have endnu en udskiftning. Og det er brasilianeren Rachel da Silva, som står klar, og så er det formentlig Per Nielsen, der skal ud. Du er forskånet for mere. Det kan godt være, at det er begyndt så småt at trække i den lille fiberforstrækning, han har oppe i lysken. Rachel da Silva. Scoret i Brøndbys seneste kamp mod Aarhus Fremad. Sit andet mål i tiden i Brøndby. Han har haft lidt svært ved at tiltvinge sig en fast plads. Basler. Det er også rigtigt set, at man skal en spiller, der har haft en antydning af en fiber. Netop nu her, hvor første halvleg er gået godt, så skal man altså ikke udfordre skæbnen. Og det er vigtigt også, som der er blevet sagt, at Brøndby skal jo også tænke på Faxe Kondi-ligaen. Og det er jo ikke sådan bare lige, at de er sikre på europæisk deltagelse. Der skal stadigvæk hentes mange point, og der er det vigtigt, at man er intakt nede bag. Ja, den får første prioritet nu hos Brøndby. Næste Bayern indskiftning bliver nummer 17, Torsten Fink, som står klar. Midtbanespiller. Janker, Elber. Det er ikke Tanner til aften. Nej, de er altså lige ved at træde hinanden over tæerne imellem. Der kommer Torsten Fink, og det er ikke helt usandsynligt, at det er Tanner, han skal ind i stedet for. Han skal ind i stedet for Jermis. Og så bliver der sæsondebut også til Ben Christensen. Og det er Bo Hansen, der går ud.
Christensen, som jo havde en stor periode i tysk fodbold. Han spillede for Schalke 04. Tidligere topscorer for Brøndby igennem adskillige sæsoner. Og han har altså stadigvæk sin hurtighed i behold. Og han må være voldsomt fodboldsulten også efter så lang tids inaktivitet. Der er faktisk begyndt at løbetræne inden Brøndbys kamp i september måned mod Bayern München, men det har taget sin tid for ham at blive helt klar. Nu skulle den være der. Men netop i sådan en situation her, hvor der trækker flere og flere Bayern-spillere frem, der er det jo netop Ben Christensens evner i kontraangrebet og spurte fra dem, når han får stikningen. Men igen, læg mærke til, hvordan Matthäus er med i det hele. Igen er det Basler, der flytter sig rigtigt, og Matthäus, der ser det. Den er lige spids nok fra Lindrup til Sand. Jure har Kolding med i højre. Søren Kolding, det er energisk. Der er altså 3 mand omkring ham. Så sparker Bjur. Og Daggaard var det. Og første advarsel i kampen. Og den er god nok. Men ellers bestemt ikke nogen hårdt spillet kamp, men det hænger også sammen med, at der ikke er færre end 6 af Bayern Münchens spillere. 7 nu på banen, som trues af udelukkelse fra storkampen den 9. december i Manchester. Alle med god kort for de foregående kampe. Og nu får de det nok heller ikke på grund af, når man fører med 2-0, så ved de godt, at nu er det bare med at give sig, trække sig, hvis der skulle være optræk til, at man er nødt til at nødbremse. Sanat og Basler ved bolden. Det er Basler, der sparker. Rundt. Elber. En gang til, Elber. Det er godt kommet videre her besandt, det der. Fremragende forsvarsarbejde, Ebbesand. Det reddede mål, det der. Men han har bestemt været en gevinst i det tyske angreb, Janker. Ben Christensen. Nej, det var Lindrup. Undskyld. Tæmningen bliver svær for Bjørn. Så er Ben Christensen gået. Det er oppe af Kufur.
det er vel også nu fysikken, der kommer til at afgøre det resterende del af kampen her. Altså, Bayern har overskud, kan man se. De er lidt hurtigere inde i de frie områder, kan spille bolden rundt, og de har fået de 2 mål, de skal have. Han kan nogle finurlige ting, Giovanni Elber. Scorede i øvrigt for Brasilien her i sidste uge, da de vandt 5-1 over Rusland. En misforståelse mellem Da Silva og Emil Andersen. Det er en af årsagerne til, at Da Silva har svært ved at falde til på holdet. Det er simpelthen sprogbarrieren, efter han kom fra Brasilien. Det er en forrygende start, scorede efter 25 sekunder mod Viborg. Men senere blev han taget ud af kampen, der havde han begået for mange fejl defensivt. Kamp som Brøndby tabte på hjemmebane med 5-2. Så på slipper. Fakta. Den er lige ved at være rigtig god. Anelse unøjagtigt på bandespillet fra Ben Christensen til Ebbe Sand. Men han er netop i fuld løb, så derfor vil han blive totalt fri. Bjørn. Bayern har gjort det, de skulle, men jeg synes ikke, det har været prangende. Det har ikke været overbevisende. De havde 10 gode startminutter på anden halvleg, men de er ligesom kommet ned i deres første halvlegs tempo igen. Jeg har svært ved at se dem gøre noget alvorligt ved Manchester United på Old Trafford den 9. december. I hvert fald hvis Manchester United spiller, som de gjorde mod Brøndby. Ja. På den anden side, så er et Bayern-forsvar nok mere vant til de der hurtige bandespilssituationer, som gav åbningerne mod Brøndby. Men og det er rigtigt, jeg har også svært ved at se det. Så er Elber ved at være fri. Igen en sidste øjeblikstakling. Denne gang var det Stavgaard, tror jeg, der fik sat den ind i aller sidste sekund. Og der lige i afføringsøjeblikket, der bliver blokeret, og det er lige omkring strafferpletten hver gang. Han ligger meget centralt, men der er også stor forsvarsindsats fra Brøndbys forsvar. De giver alt, hvad de har i sig. Ja, den skal også give advarsel til Strøms. Ingen tvivl om det. En af de få, der ikke har advarsel i forvejen. Men der er en af de smarte detaljer fra Lindrup. På selve sidelinjen kører han Strunz ud af formen. Den er farlig, den der. Han har
svært ved at finde nogen, der bare har en lille smule plads. Skal Balles med. Frisk forsøg fra Auri, men også godt læst af Kofur. Frisk bak til Søren Kolding. Fik faktisk sin egen flade. Det er altså sin bold fremragende, John Faxe. Og så er der altså 3 mod 2. Det er Janker først. Men prøv at lægge mærke til, det var altså Matthäus, der var spydspids. Ja, det er Ben Christensen, der er det. Den ligger bagved. De behøver ikke gøre mere. Så bare holde bolden i egen rækker. Christensen prøver at rykke fri af Kofur, men han ligger lige i nakken på Kofur. Det er godt set af Fakte. Lindrup, forsøg bare. En af Lindrups ting, der i hvert fald skal forbedres, synes jeg, det er lidt af, netop når han vil ind, og der skal også være lidt mere temposkift, om han går meget tit i stå for at kunne lave sine finter, men han skal også være i fart en gang imellem. Og den sidste udskiftning. Salihamidzic. Münchens kosmiske landsholdsspiller. Den afløse Elber. Spillet en stærk kamp, Lizarazu. Strunz ikke har haft held med så forfærdeligt meget. Afleveringerne har bestemt ikke altid været lige præcise fra Strunz. Stor spiller, ja. Christensen helt nede og hjælpe til i forsvaret.
Ja, det er jo den... Han har scoret på sådan en i sin tilværelse. Ja, lidt basket det samme, ikke? Altså, hvor så er det Matthäus, der spiller nu til lidt basket på det tyske landshold, da de spillede sammen. Det er jo frækt, men det er jo lækkert at se, når det lykkes. En hel flugter. Mål er det blevet til hans 130 landskampe til nu. Han har fået sin 3. landsholdskarriere. Men på den side også sætter problemstillingen for det tyske landshold i relief netop det generationsskifte. Det er jo ikke med Matthäus, men alligevel er han nødvendig for måske at forberede den nye generation. Hildrup. Bak. Ja, kold om næsen. Står og stærkt, Janker, når han først står. Thomas Helmer er jo ham, vi har i venstre. Havde man også forventet at se i forsvaret, men der er lidt problemer. Og det var jo også ham, der satte Brøndby godt på sejrskurs i København med sit selvmål. Sam, der ligger ømmer sig skævt ind i den tackling. Igen en mesterlig aflevering fra Matthäus. Og ligesom mester lidt den anden vej. Der er en fantastisk god indlæg, Basler. Det får den rigtige bue netop til, at den bagerste mand kan komme svævende igennem til hovedstød. Kommer et af de der farlige indlæg igen fra Basler. Denne gang er I mega fremme. 1,5 minut igen er der på mit ur. Det vil ikke se så bister ud. Jeg tror, det er kulden. Beckenbauer, ja. Det er kulden. Så de har gjort, hvad de har fået besked på, Bayern-spillere. At vinde denne kamp, så vi får en ægte gruppefinale den 9. december i Manchester. Salihamidzic. Men igen, 3 træk fra Basler. Indlæg, der hver gang har skabt problemer. Ari har opgivet at gå ud og lukke ham af. Hvorfor, det ved jeg ikke. Så bryder igennem.
Tiden rinder stille og roligt ud på mit ur. Kan ikke være lagt det helt store til i forbindelse med de udskiftninger, der har været i løbet af den anden halvleg. De lange afbrydelser har der ikke været i spillet undervejs. Det er en fornuftig ledelse. Til gengæld er det ikke særlig vanskelig kamp at lede for dommer Sarvans side. Men dermed rinder Brøndbys chance for at komme i kvartfinalerne også ud. Der skulle selvfølgelig mange mirakler til, men nu er der altså kun et spørgsmål om at komme også rimeligt ud af den sidste puljekamp. Ja, hvis man tager de to Manchester-kampe væk, så 0-2 på udebane mod Barcelona, 0-2 på udebane mod Bayern München. Det er acceptable resultater, hvis man skulle have set på det på forhånd. Og Brøndbys første halvleg var i hvert fald absolut af jeg respekt værd. De har vist, at selvfølgelig har de et Champions League-niveau. Men stadigvæk er der selvfølgelig et stykke op. Men det er også de store, absolut store, de har været op imod. Og de har bare ikke rigtig mere at bruge det niveau til. Nu gælder det først og fremmest Faxe Kondi-ligaen derhjemme. Og så er der altså en kamp mod Barcelona i Parken den 9. december. Den er ikke afgørende for Brøndbys videre deltagelse i hvert fald. 0-2 her på det olympiske stadion. Et vemmeligt første kvarter af anden halvleg, som kom til at afgøre denne kamp, hvor Brøndby ellers, synes jeg, i lange perioder var rigtig godt med. Men 60% boldbesiddelse til Bayern og 40% til Brøndby. 15 skud forbi mod 4 og 8 skud på mål mod 3. Det fortæller jo i realiteten, at der er ikke noget at diskutere her. Der lyder statistikken ikke. Nej. 2-0 til Bayern München over Brøndby, der hermed er uden chance for videre deltagelse i Champions League i denne omgang. Tak for jer.